Welcome to Rottweiler Gaming. Today we are playing some Ghost Recon. Just have to start this. Let's go. We are looking for the 2 seconds. Let's start the game and let's begin. We are looking for Bigfoot out in the Bolivian desert or forest. So we are playing with Kenneth and I think Carmichael. Carmonkey. So doing. Here we go. Why isn't it showing? This is Operation Kingslayer. Listen up. I just love surprises. 2 seconds, let's see what's going on. What is going on? One moment. I am not a liar. I have killed thousands. Well, I have a bit trouble with my graphics. Try this. Nothing happens. That's just marvelous. Marvelous it is. Try something else. So maybe it will crash. No. What the hell? Nothing works. Yes, it does. Well, why doesn't it show? I've just bought a new capture card, an AB Media Hotel Live Streamer Box, and it's a bit of a hassle. So I think something is working. Yes. Turn up. Yes, we are live. Welcome to Rottweiler Gaming, and sorry for the inconvenience, but sometimes that is how it goes. Yes, we are live. Welcome to Rottweiler Gaming, and let's join up with other guys. Hello. Hallo? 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 Hej. Hvem er det? Det er julemanden. Hvem er det? Det er julemanden. Nej, ja. Jeg kender dig ikke. Jo, det er, det er julemanden. Nej. Ja, når jeg siger, det er julemanden, så er det julemanden. Det er julemanden. Hvad ønsker du dig til jul? Jeg ved ikke. Ved du det ikke? Det er fordi... Det måske skal du da vide. Jeg ved det godt. Den store Lego-krigsskib, som der blev solgt for mange år siden. Okay. Den store kæmpe et. Okay. Som der er blevet udsolgt. Det er udsolgt, nogen har købt det, men det koster også mange penge. Ja. Koster mange penge. Ja, men din far. Vi har gammeldags sigt. Din far arbejder jo også. Nej, vent her. Der kommer en bil kørende fra til her. Sådan en lastbil, som vi kan tage. Ja. Kortet her. Hvad kommer der så? Hvad laver din far? Hvad is your papi? Vi går op til den der torpedo, der ikke er så langt væk. Torpedo? Ja, den hvor der står en torpedo på. Kan du se den grønne? Kan du se den grønne? Den her over. Jeg har mange, faktisk. Grønne. Men jeg har... Nej, den der vej. Den anden vej. Uvending. Den der. Lav uvending. Vi skal stadig lave uvending. Men jeg er jo inde på kortet, jo. Hvor er du? Du er i bilen. Jeg troede, vi snakkede om kortet her. Nå, vi kører. Pas på, dame. Watch out, lady. Altså, ja, vi skal lige i gang nu. Der er langt af. Kan du ikke se den grønne? Kan du ikke se den? Okay. Hop, der var skilt. Der har været blæst dernede. Jeg har også brugt nogle biler i luften og nogle lastbiler. Der er også en kørt en lastbil forbi her, som jeg stoppede. Okay. Der er missionen så. Ja, jeg kan se. Kan du ikke se der, der kommer en lastbil forbi om noget tid? Se, kommer der en til Santa Blanca. Hvor skal det hen? Det er lige før jeg kører bedre bil end lidt hardt. Okay, du kører selv til en eller anden af de der grønne. Jeg kører bare efter en blå streg. Nidia Flores, mamacita de mi vida. La reina okay, de mi vida. Ej, bare bliv, bare bliv. Jeg laver sådan en jump hen over ham. Fik du ham? El Cerebro, nice. Genius that he is always designing and constructing new equipment for Santa Blanca. I've known him and his family for many years, and I've always known that he has a special gift. Sigue así, chiquillo. Okay. Is it fully submersible? Or is it one of these floaters that hangs around right below the surface of the water? Pues sí, papacito, it is true. He has constructed for us a fully submersible craft that will be completely invisible to radar and satellite imagery. It is a worthy prototype. Der er også en masse fjender her. Der er der bare lavet larskælder til. We need to find Bigfoot. Kom herovre. Der er en helikopter. Kan du flyve der? Nej, jeg kan ikke finde ud af at flyve helikopter. Ikke en skid. Jeg kan ikke engang finde til at lette. Så er jeg bare på space. Den lange der. Ja. Hvad kører det? Hvor skal vi hen? Det ved jeg ikke. Det bestemmer du. Skal vi angribe den her båd? Kommer din far ikke ind og spiller i dag? Nej. Hvorfor? Han skal ud i kælderen hele dagen og lave. Okay. Han kommer ikke ind hele dagen i dag. Hold da. Så han må tage det til gode, så længe han er dernede. Ja. Hvorfor kan jeg ikke se på kortet, hvor vi er henne? Wow. Ready to engage. Vi bliver skydet. Shoot. Kom nu efter ham der. Kom nu efter den røde bil. Han skal jo tage fange. Du kan skyde ud af siden der. Ja, men jeg er ikke den side. Ja, for satan. Ellers er jeg nødt til at hoppe ud. Jeg kommer bare over den anden side. Kan se, skyde til den grønne, vi skyder til den grønne. Den der vej. Den var jeg. Flyve. Nå, fremad skal vi. Nu kan jeg se dig. Jeg kan se dig. Papaya. Papaya. Nu vil gerne hen til den grønne, så er det den anden vej. Så skal vi til venstre. Venstre. Ja, men jeg tænker herovre. Venstre. Hvorfor kan jeg ikke... Okay, så smut den vej, du vil. Jamen, jeg... Der er sådan en grøn en herovre. Og klar til at hoppe ud. Nej, vi skal højere op. Vi skal op i de der bjerge der. De der bjerge, der er lige til venstre. Kan du ikke pege på den der grønne en? Nej. Inde på kortet, kan du ikke se sådan en, nogle grønne nogle? Ja, sådan en grøn en. Nå, den der grønne. Hvis du trykker på der. M som i Morten. Der var den. Der er der en. Vi skal bare tage den ned der. Jamen, jeg gør klar til at angribe. Derude, der er en over space. Jeg tror, Bigfoot er derude. Og nu skyder jeg dig ikke ned. Det lover jeg. Det vil jeg da. Jeg lover det. Jeg lover, jeg ikke skyder ned. Det vil også være ked af det. Jeg lover det. Under det her, det er sådan en spise en. Den der læge... Vi skal stjæle helikopteren. Derude. Out. Hvad er helikopteren her? Leder den nu. Er du ready? skal I lige spise lidt mere rugbrød til nu. Nej, fordi, prøv at høre, vi skal lige over og aflevere den her helikopter. Åh, ja. Nej. Hvis du er i vand, så slår jeg dig i. Over. Så røg den. Dammit. Ja. Det var også en svær mission. Det er ikke så svært for dig. Jo. Det styrer den bare lige ned. Når den løber tør for benzin. Ja. Nok var det derfor. Ja. Vi styrer ned i vandet. Tror jeg også. Hvordan ellers ville vi allerede væve derovre. Jo. Er det rigtigt? Der var ikke mere benzin på. Ellers var det bare dig, der var dårlig til at flyve. Ah, det tror jeg nu ikke. Jeg tror mere, den er løbet tør for benzin. Ja, men det tror jeg også. Puh, nu gider jeg snart ikke at svømme mere. Nå, let's see if Bigfoot is up there. Det var også ærgerligt. Det var lidt ærgerligt, at vi løb tør for benzin, synes jeg. Ud til den derude. Det er den anden vej, jo. Ja, vi går herop og... Vi skal bare tage en bil. Ja. Vi skal bare tage en bil, så skal vi køre hele vejen derhen. Ja, men vi går herop og låner en bil. Hvor får de onde? Ja. Det er jo ikke sikkert, de er onde. Det kan godt være, de er søde. Rød er ond, far. Hvad så med roser? Når din far giver din mor roser, hvad så? De er da også røde. Ja, det er noget helt andet. Nå. Det er bare en blomst. Okay. Jeg er ikke sikker på, at din mor, hun synes det. Nå, er du med, Sømmer? Jeg kan ikke komme op. Vi skal ikke den her vej. Vi skal op her. Det kan vi ikke komme. Nå. Jeg ved godt, hvordan han kommer op, og jeg har på noget det hele. Hvorfor kan han ikke komme op der? Der er noget tabt. Nå, vi løber bare hele vejen rundt så. Jeg går ned ad en altan. Jamen, jeg henter noget, vi kan... Når vi kan fyre rundt i. Jeg skal bare lige op først. Kom nu. Ja. Kan du komme med? Okay. Jeg skyder lige nogle stykker herinde. Ellers får vi ikke lov til at låne bilen. Jeg får noget måde at komme op på. Okay, jeg glemte... Civilian killed. Not good. Where is Bigfoot? Tell me, where is Bigfoot? Nå. Min far, han kom op i kælderen nu, en gang med at få mig op herfra. Der så vi en nøgen pige. En hvad? En nøgen pige? Hvad er det for en spil, vi spiller? Waarom komen we er mee heen? Wildlands. Ah ja, die hebben... Geprobeerd te leren. Sådan. Du klarer den selv. Sådan. Kom maar even. Als bare lever herop, så skal jeg gøre. Sådan. Hvis du bare kommer herop, så skal jeg nok holde skansen, som man siger. Jeg holder skansen. Kom til den her vej, der er en kar. Jeg har fundet en kar. I her, hvor jeg er. Jeg har fundet en fed kar. En fed kar? Meget sej kar. Okay. Jeg kommer. Jeg har fundet en kar. Jeg har fundet en meget fed kar. Du må gerne komme ind. Hvor er du henne? Herovre. Nu er det lige sådan svømme. Det er meget skønt. Der er lige en... Nu er lige en ven her. Puff. Hvor er du henne? Det er meget skønt. Her, jeg sidder i en bil. Jamen så kører vi. Så kører bussen, Knudsen. En dårlig bil. Det er derfor. Der er sådan en heroppe. Skødlægt. Der er sådan en deroppe. Sådan en lyn en. Hvorhenne? Deroppe. Kan du ikke se det? Jeg har ramt den. Hvad skal man med den? Vi skal bare køre. Den skal vi ødelægge. Se, kan du ikke se den deroppe? Den der el-en. Jo. Nu kører jeg deroppe og ødelægger den. Frag out. Okay, we're still alright. Jeg vil bare lige sige, du er på YouTube. Bare lige så ved det. Ja. Ja. No. Du er på YouTube nu? Ja, jeg er på vej op og udlæg. Nu er dig. Jamen, jeg er lige bag. Jeg holder øje med bilen her. Er det smadret? Jeg kan lige gå i forvejen og skyde nogen her. Det er jo helt umuligt, den her. Man kaster en granat på den. Kan du ikke få den eller noget? Kom op. Den får også med en god sniper og en... Og et helt magasin med et maskingevær. Okay. Man kan ikke bare skyde den herude for. Nej. Og man kan ikke gå hen til den, så giver den stød. Stød? Nå, den skal vi nok klare, når vi når op i højere level, mener den. Jeg tror, det er den mener. Okay. Hvordan regner du? Jeg er nede igen. Hvordan har du regnet den ud? Jeg er nede. Jeg går lige op og kigger. Jeg kommer op til dig nu. Helena, hvad er der? Ja, og jeg er fundet. Det kan man ikke bare lade lagt. Nej, det er jo helt umuligt. Vi skal jo bare have en helikopter. En helikopter. Men vi skal lige følge den grønne strand først. Kan du se den grønne strand nede på det lille kort? Der er Bigfoot. Kom. Go. Ikke de lille af. Du skyder de lille af. Hvad er der sker? Det er på grund af de lille af, de kan tage på mig og os selv. Jamen de angriber jo også ven. Vi kan ikke. Ja, og det gik jeg taget. Og så dør vi, og så skal vi bruge rigtig meget tid på at Løb frem og tilbage for at... Det er på grund af din liv. Helena! Get in the car, boy. Nå, så kører jeg. Se, nu kommer hunden der efter os. Oh shit. Der er en bil. Vi skal fange den bil der. Reach the objectives. Så vi skal nå de mål, der er blevet sat. Jeg mangler lidt drej til at skyde her. Jeg kan også lide. Sådan der. Rullefald er helt mod den der. Truck rolling down the road. Let's take out its escort and claim it for the rebels. Everybody boom boom boom. Everybody boom boom boom. Der er lidt dejt til at skyde her. Jamen. Jamen, vi er jo på missionen, men vi var på missionen, jo. Ja, det kan jeg godt, ja. Det kan YouTube også. Lige så du ved det. Du er faktisk i fjernsynet, kan man sige. Jamen, kan du så ikke flyve den herover? Jeg kan ikke stoppe den her alene. Ja, så er det sgu da ikke nemt. Så er det kraftedeme ikke nemt. Og man må ikke bande så meget der. Hvem? Nu dør jeg altså. Ja. Så må vi finde andet. Der er en krosser. Vi løfter dem. En motorkrosser? Der er en lille krosser, jeg kan finde den på. En motorkrosser. Er det så en krosser med motor? Ligesom et skateboard. Det er et board. Jeg var død. Jeg ventede på dig. Nå, jeg døde også. Jeg kørte ind i sten. Jeg smækkede hovedet først. Let's find Bigfoot. Ja, Bigfoot. Vi skal finde... Sådan en, der står på min skærm. Sådan en skal vi finde. Den kan jeg jo ikke se. Den lille af her. Den kan jeg jo ikke se. Nej, men nu er jeg på vej. Men ikke skyde flere af de lille. De lille af de er hele. de er stadigvæk pisse på os. Selvom vi ikke ved det, så er de stadigvæk pisse på os. Jamen mest dig, tror jeg. Mest dig. Hun og jeg skal ud til en helikopter. Jeg skød nemlig ikke. Du slog jeg. Det var mest dig. Du har skudt den ud af mange gange. Nå. Hvad er vi ikke i gang med her? Jeg inviterer lige en her. Jeg er på vej. Vi skal have noget. Vi skal lige have noget hjælp. Jeg er på vej hen til en af de nummer 10'er. Åh, du har en bil der til. Jeg er henne ved nummer 10'er. Jeg er henne ved en af de nummer 10'er. Ja, men jeg er på. Jeg kommer lige med dig. Åh, du har en bil der til. Jeg venter. Jeg venter på dig. Jeg er der nu. Jeg er lige rundt på vejen der. Hvad skal vi? Start the radio. Der er ammo inde i huset, der er det der. Vi skal lige lægge nogle miner først. Sådan, jeg har det. Sådan der. Jeg er klar. Hvornår? Lige om lidt. Ja, først lige. Jeg skal lige lægge miner herovre. 2 sekunder. En min mere. Jeg skal lige have ammo. Sådan der. Så kan du starte. Nu har jeg startet. Ja. Jeg har startet. Ej, nu springer det i luften. Eller hvad? Ja. Dammit. Nå, det var ikke min vilje. Eller hvad? Vi kan lige kalde på guns fra her. Hvor er det henne? Der er godt nok mange. Hvad døde han? Clear. How you guys holding up? Så det ikke er mange, der kommer. Ah. Good shooting. Clean up and move on. Well, we are joining another game with Come on, guy. Halløj. Ja, Rottweiler. Halløj. Hvad? Har du fundet noget spændende? Ja, de overvejer til en gun. En gun? Ja. Jeg kom med i den gun. Ja, det er jeg bare til. So they sell it to Santa Blanca. Sounds like an area where we can do some. Nå, jeg kan slet ikke se dem, kan jeg. Blanca's main negotiator. We take her down, and the deal with the Peruvians goes with her. Copy that. Bowman's at the video profile of this Buchona Lecabra. She negotiates. Der er selvfølgelig et område med helt mange scopes. Sniper scopes. Ja, men G-28'erne her i det her område her. Jeg har lige taget den. G-28? Ja. Kan du så se langt med det? Ja, det kan du. Og den rammer faktisk, og den dykker ikke så meget i skubbet. Jeg har ikke prøvet at skyde på nogen. Hvor har du fået den her, eller hvad? Nej, ikke derhen. Et andet sted, jeg lige kom fra. Jeg kan fandme ikke få derhen. 2 minutter væk, eller noget. Nej, men jeg så en YouTube-video tidligere med det. Så. Jeg er på jagt efter den, men så kom, hvad hedder han, Kenneth Søndag, jeg skulle spille med. Så bliver det meget højt her, og du er sindssygt højt. Meget fedt. Meget fedt værd, de har fået lavet. Ja, det er bare et område, hvor der ikke sker ret meget egentlig. Ja, okay. Der er noget derude. Jo, det er et vildt område, det er ikke det, men der er jo ikke så meget, når man kører mellem stederne, så det er bare bjergeområdet. Ja. Jeg synes jeg også, spillet går meget med at køre frem og tilbage sådan. Ja. Ja. Jeg skulle fandme ikke sidde ude på en helikopter på den måde der. På den måde. Så var det blevet lidt koldt. Han er langt ned. Jeg vil stoppe mig først. Yes. Og så står der bare egentlig foran os. Nå, det var dig. Hvad fanden, du blev til nære? Ja. Hvad han skulle være? Hvad har vi her? G-28 hedder den. Cold drive. Fuck, fuldfart. Åh, det er meget fedt. Ej, ikke ret meget, jeg mangler. Fuck, hjemme før, ja. Jeg har taget 3/4 af alle. Okay. Alle bosserne. Har man så gennemført det, eller? Nej, nej, jeg kan gennemføre det nu. Jeg kan gå ind og skyde ham ud. Det bliver bare lige til alting derinde. Ja, ja. Nå, men du må hygge dig. Ja, men lige meget. Klar det herovre. Ja, så. Rigtig du. Vi snakkes. Hej. I got it. I'll fly. Well, what are they? At the office? The Rottweiler office? No Bigfoot inside. So, not much to do. Hello? Hello? Huh? Det er julemanden. Nej, det er stadigvæk dig igen. Jeg kan bare ikke se dig på kortet. Hvor er du? Jeg er jo i min julemanden, han er hemmelig. Der kommer bare mange af de røde biler imod os. Har du nu sgu på de røde igen? Jeg har ikke startet nogen ny, men nu kommer der bare virkelig mange af dem. Se, nu døde jeg. Ja, lige ved siden af. Der er virkelig mange. Du må lade være med at skyde på dem. Hold op, du har fået lavet ballade her. Det er måske ikke dig. Der sad lige... Sådan der. Der er vi videre. Er du der? Der er du for god som ny igen, jo. Taking the car, matter of national security. Så må du være med at skyde på de der, hvis du kan. Hvis du kan lade være. Vi skal ud og finde et gevær. Pusp. Ja, vi skal helt over. Der er et gevær. Der er et nyt gevær. Sorry about this, brother, but I gotta have the car. Så hvis du hopper ind i bilen, så... Så rører vi afsted. Skal du med? Hello, så, er du klar? Det er et maskingevær. Vi skal op og hente. Glæder du dig? Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Vi kører. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Du skal tænde din mikrofon. Jeg kan ikke høre, hvad du siger, for du kan godt lide bier. Der er ikke noget lyd på. Skal tænde din mikrofon. Ja. Er det den der, vi skal stoppe her? Nej, det er det ikke. Det er lov til. Få lige din far til at hjælpe dig med at tænde til mikrofonen. Why are carnivals and the feast days of saints? Santa Muerte is a dark but central of death. And that representation of death affirms life, real life, not that habit of modern living. But la verdadera vida trembles with the force of the greatest thunderstorm, with the violence of the oceans. This is the experience that Santa Muerte embodies. Come to us and learn more about her. Come venerate her, adorarla, llamarla. She will help you become the greatest person you could possibly be. Prøv lige at høre din far, han ikke kan hjælpe dig med at tænde på den der mikrofon. Jeg kan slet ikke høre. May Santa Muerte bless you. Amen. Sku. Hallo. Eller er det min mikrofon, der ikke ved? Jeg ved ikke. Okay. Eller er det min mikrofon, der ikke... Nej, det var det ikke. Det er din mikrofon, der ikke ved. Er du med? Hvad tror du? Der er lige en vej for dig, jeg er kommet ud på. En motocrossvej. Det du Du skal få din far til at hjælpe dig med det der lyd. Jeg kan slet ikke høre, hvad du siger. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Det er så lidt her på opfølgning. Hvad? Hallo? Ah, jeg dør. Shit, nu dør jeg. Dalme. Sniper rifle scope. Hov, du der? Går du med, så skal det godt nok gå hurtigt. Der er en herovre. Nå. Skød ham. Good. Clear over here. God, these fuckers are sloppy. Okay, there you go. Nå, men du skal have lavet din lyd. Vi skal ned her pistolen der. Blå. Blå, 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 blå. Hov, jeg hoppede ud. Der. Du kører bussen. Der er der kører Marcus. You've all known me for a long time. Many of you have stood beside me as I fought for the legalization and recognition of our sacred coca plant. Sacred coca plant. Jamen det går da bare op ad bakke, som man siger. Eller ned ad bakke, som om man vil. Det går jo bare skal gå herfra, måske. Det gør vi. Prøv at se, hvor mange fjender der er nede. Ikke skyde på nogen. Vær helt rolig. Vi kan bare gå ned og hente den, og så går vi igen. Vi behøver ikke at slås med de her. Jeg kunne selvfølgelig bare ligge heroppe og skyde den. Jeg tror, det skal være. Få noget action. Skal vi se. Hvad skal vi gøre med? What? That guy just switched on. Must have heard the gunshot. Ja. Is er. Push. T-skud skal vi have. Suppressed, ja. Paint. Skal vi have den der? Åh, der. Du skulle ikke angribe, jo. Du kunne ikke lade være. kan ikke komme ned og redde dig. Jeg ligger midt i baden, ja. Altså... Du har jo... du har sat gang i det hele her. Så det er sådan, de vil have det. Hører liv nu? Og det var dig, der kom der. Shit. Hvad? Hvad foregår der? Kom ud med dig. Vi skal ned og hente det våben der nu. Det koster hvad det vil. Nej. Det skulle helst ikke lige koste, jo. Pas på, du ikke dør. Papa, ja, ja. Jeg kan stadig ikke høre, hvad du siger. Der er simpelthen ikke nok skud i den der. Så er den også nok. Hvad har du nu? Hvad har du nu her? Jeg er lige med nogle fælder op. Planning a mine. Give me a sec. De er over det hele, mand. Så kommer der på bakken eller? Åh, lag. Thank you. Lad os så komme væk. Nu. Kan vi lade være med at skyde på det lille nu? Det var der med. Okay. Afsted. Nu fik vi ikke det våben der. Jeg kan stadig ikke høre, hvad du siger. Kære Magnus. Du skal have din far til at kigge på din telefon, eller til at kigge på din mikrofon. Så går turen ikke længere. Skal jeg have den der? Sight, foregrip, short barrel, combat, suppression. Let's go. Nu skyder jeg på dem igen, Magnus. Jeg kan jo ikke hente dig derude. Du har også sprunget helikopter i luften. Der er alt for mange. Many people. Ikke skyde på dem. Vi kommer aldrig væk nu. Vi er os for evigt. Bare lad dem være. Safe house. Der er ikke noget, der hedder safe house. Okay. Og to. Og masse med. Det er fuldstændig umuligt det her. Ja. Kan vi prøve at lade mig skyde på de der nu så? Eller hvad, Magnus? Otra cerveza por acá, que es día de celebrar. Hang on, I'll try. Skal med. Jeg kan købe det syre, stadigvæk. Skal få din far til at kigge på din mikrofon. Du skal tænde for din mikrofon. Members, man, like a kid who wants to be a famous actor might be into interviews with a movie star. A sicario who wants to be a buchon might want to listen to interviews with you. How about that? Y'all think I'm playing? Well, we all know you as a pilot and smuggler who handles all of our airborne shipments, but tell us, how did you get your start in this business? You're live on the air, man. Why would I admit to any of that? Oh, damn. Ah, en ny by. Hov. Ikke skyde på dem. Bare lad dem flyve. You aspiring buchones. Keep your mouth shut. Don't piss off the guys who can make you disappear. Kører vi? Ah, vi skal nok gå ind her. Men hvis du kan lade mig at skyde på nogen, så må du... Jeg vil gerne prøve. Hvis du ikke kan lade mig at skyde dem, så er det også bare sådan. Jeg vil hellere være her. Ingen fjender her. Der er en her. Puff. Så er der bare lavet larskade. ne? Na, daher. Andere. Au. Ja, da. Flare. Hallo. Hallo? Du hast doch... No? That was not enough. Papaya. Well. Jeg kan stadig ikke høre dig, Magnus. Go nice with my boots. Tactical sniper scope. Nice. Very nice. Hmm. Nå, her det er maskingevær. Nu skal vi have. Skyder den på nogen igen? Ja. And a flock of sheep. So don't let today's criminals stress you out. And DJ Perico is gonna get this weapon and then I will stop the stream. I will stream later. I have to go get some coke and Coca-Cola and last coke and some cane. So. Shit balls. Get to cover. Move. Ouch. you down. What the fuck were you thinking? Here we go. Move to death. Hostile kill. Nice shooting, boys. Nej. Very nice cover. Ah, come on. Well, that was that. Thank you for watching. Let's see, we have some skills we can use. Mines. Sophia. Yes. Frack. So, and the sniper rifle I got was MK 14. This one, very nice, very nice. Buttstock, extended buttstock. Extended scope, tactical, oh, muzzle, suppression, power, yes. Let's try it. Oh. Let's try out. Yeah. Watch it, you just killed a civilian. Very nice. Not much of a zoom, but okay. It's alright. This is the right one. Need somebody to shoot. Documenters. That was a civilian, not a sicario. Well, thank you for watching. Subscribe if you like. Leave a like if you like. I will do a lot more gaming, so be up to date. And there will be giveaways and a lot of other stuff, so subscribe, you have nothing to lose. See you later!